Hvad så, Snoops? Så nu spiller vi bots, og det er også 2 mod hinanden, og det kommer ikke til at gå særlig godt, fordi Alexander han kan finde ud af at spille. Okay. Vi skriver til botsene. Sådan, bots, kom så! Okay, vi spiller mod hinanden, ikke? Og vi spiller bare offline med bots, og så prøver vi. Og jeg har min OP Sandstorm stat. Og fuck, I er alle sammen lange, jo. Kom, vi roleplay. Jeg fik Tom. Hvad fik du? Jeg fik Tom og Gary. Hvis jeg får den her nu, ikke, så griner jeg altså. Jeg tror, du kommer til at grine. Hvorfor? Fordi Jeg vinder sgu ikke den her. jeg tror bare, at du gør. Jeg ved godt, hvor du er. Hvor han er. Fuck me. Almens. Jeg vil skidt ramme. Kan jeg ramme snart? What? Nej! What the fuck? Nej! Fuck, det er dårligt. Okay, så ruller vi. Ej, men I vinder. Fuck, det var vildt, det der. Ja, det var så nemt, når det er bots. Ej, jeg blev lige skaldet der. Ude på langen. Og som I kan se, så er jeg Global Smurf, ikke? Ej, det er scrolling. Du skulle se, var det dig, der stod på sniperen? Nej. Okay, der var sådan en bot, jeg stod bare foran, når du kunne ikke se. Hvad er det nu, man skal trykke på at få sin... For hvad? Ikke nu. Run. Fuck lov. Jeg var low. For helvede! Syg, mate. Jeg skadede dig ikke, vel? Ja, men jeg har ikke spillet det så meget, mens jeg har haft. Det gjorde jeg bare ikke, det der. Hvis du dræber mig, så prøv lige at tage min Galia og få et fucking nice skin til den. Grunden til at jeg ikke klikker, det er det, fordi vi spiller med bots, så ved jeg, at der ikke står nogen der. What? Jeg har AP for mig selv, jo. Der er ingen på A, jo. Man kan bare høre dine sounds i baggrunden. Ej, skadede jeg dig ikke? Nej. Jeg kan bare høre dine sounds i baggrunden, William. Fuck, og der er du. Nej! Stop! Okay, jeg troede lige, jeg wallbangede, men der kom en bot derfra. Shit. Hvis jeg havde været den der wallbang der. My halo. Og næste gang en dørskøber er AVP. Like your oath, Klein. Og jeg ved godt, at jeg skal købe nades, men jeg ved, vi spiller mod bots, så skal jeg ikke bruge dem. Nej. Beep! Fuck, det var fail, det der. Hvad skete der? Jeg lavede bare lige en fail. Nu. Nubbe. Hvor er du henne? Nej. Døde du lige til en bot? Haha. En af jer er langt. Ja, 2 af jer er langt. Nej, hvor dårligt har man lov at være, altså? Spørg bare. Hvad er der selv? Spæt af til. Nej, så kommer der også en op for short. Fuck dig, William.
Nej, hvad laver ham her? Han er helt væk. I har bombsejlet helt for jer selv lige nu. Nej, stop! Hvorfor løb jeg ikke ind til bomben? Hvor er det typisk mig, det der. What? Jeg kan ikke trykke i. Åh, der var den. Der er ikke noget flot. What? Ice in sky. Undskyld, hvis der er dårligt commentate på den her video. Der må nok noget musik over eller sådan noget, fordi der er rigtig dårligt commentate. Dø nu for helvede! I er bare alle sammen gået B. Jeg så jer bare med sniperen bare kom alle sammen B. Så jeg kan bare løbe med bomben. Fuck er det, man skal trykke på for at få sin bot? Trykker på E. Ej! Jeg kunne bare høre det der headshot. Det er også fordi, jeg ikke kan få AK. Okay, det er på grund af, at jeg ikke kan finde 4A, jeg ikke kan spille godt. Ej, hvor er det dårligt skidt. Hvor er vi? Nå, okay. Fuck, man. Nok den dårligste runde, jeg nogensinde har haft. Dog ikke. Faktisk blevet værre. Ja, ikke? Jo. Altså, jeg blev værre. Nej, du er blevet død. Du spiller ikke lige så dårligt, som du har. Ja, det er jeg glad for at Du har se. altså spillet dårligere. Lidt nok. Nu kommer du bare. Jeg kan godt love dig for. Var det dig, jeg lige fik? Nej. Okay. Nej, det var mig. Var det der noget shotgun? Ja. Fuck, hvor lidt kunne jeg få dig, mand? Ej, jeg var lyst til at skyde mine mates. Okay, gammel. Der var den. Få den ned, de ikke tager damage. Ah. Kom nu. Nej! Nej, så nu jeg ikke at tage ham. Jeg skal nok nå det. Ice in the sky. Ja, okay, vi skal have mange tak, fordi I så med. William, han rage quittet dig. Bare roligt, vi stopper ikke her. Det gør os, William. Nej! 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 Hvor et rand fik mig. På et ram. Hvordan Fuck nu af. Nu kommer alle bare. Ice in the sky. Men det er også kedeligt at spille med bots. Hey, næste episode, der lover jeg for, at vi skal spille casual. Ja. Men det gør vi. Jo, vi spiller casual. Kan vi ikke nå det bagefter den her? Nej. Så du kan godt lave en video mere, men ikke den her video. Nej, men altså bagefter den her video. Ja. Så kan du bare uploade den en anden dag. Kan uploade den på onsdag. Nej! Jeg tror ikke at angribe. Fuck, hvad er dårligt med dyr. Hvad, det var et bot, det der. Hvor gik den MVP og for en Du spiller som en bot, fuck hvor trist, du fik ikke kills det. Nej! Ej! Ej, hvor møder han egentlig? Der var altså lidt. Det var det meget Se, godt. mit Safari Mess har et rigtig godt flow, som I kan se.
eneste episode, hvor jeg rækker videoen. Wow, shit! Skid. Where are you guys coming from? Okay, det er 3 mod 2. Jeg vil ikke sige, hvilket våben jeg har, men jeg har et godt våben. Er de begge to CT? Er de ikke? Nej! Hvor meget skade giver dig? Nå, så vil jeg lige sige mange tak for at I så med, og ja, hej. Ej, vent, jeg må også gerne lige sige farvel. I skal have 1000 tak, fordi I så med, og Ja, og farvel, Snoop! ja, hej, Snoop!